Action! Her lidt bag om processen i forhold til, hvordan sangen er blevet til. Da vi startede sangen, så tænkte jeg, at vi skulle prøve at lave noget, der er poppet. Men vi skulle også have lidt flavor ind i det. Flavor. Jeg startede faktisk med at spille på min høfnerbas. Og så spille det for os. Vi brugte jo din sådan styrke i forhold til, hvad for et instrument du spiller, og så puttede vi det ind i mit kommercielle popunivers. Og det har ligesom gjort, at det har fået den her sådan helt særlige flavor. Og udover det, så er jeg jo faktisk også tidligere pop-rock-sanger og startede ud med at lave pop-rock-musik. Det er også derfor, min stemme er så sådan... Sjovt. Det anede vi ikke. Nej. Det er What I am, Wow. yeah. Det giver det hele mening. Så jeg blev jo totalt forelsket i det der, i den bassline der, du lavede. Fordi at det hele billede var så edge, ikke? Så kom der også det der sådan min autenticitet ind i det i forhold til, hvor jeg rent faktisk sådan kommer fra musikalsk. Det er virkelig bare det er virkelig en sang, der bare har attitude. Vi mærkede det med det samme, da vi tog din bass frem, og bare sådan der, på det der. Jeg husker også, at emnet kom rigtig hurtigt frem. Ja. Men det var sådan, I'm the boss, I'm the woman. Ja. The bassline goes like that. Og så har du puttet en sidechain på den også. Så er der sidechain. Ja. Så det er det, der gør, at den får sådan den der dynamiske... Så er den lidt anderledes jomfru.